Grib! Ej, ej. Er det puha, du kaster i hovedet på mig? Ja. Ja, vi er jo så taget herud til kirkegården for at samle hundelorte op. Folk kan simpelthen ikke finde ud af, når det går med hunden, at det her, det er ikke et toilet. Det er en kirkegård. Det gør vi også blandt andet for hurtigt at komme videre efter Ida-situationen, som kunne måske være gået bedre, måske ikke. I hvert fald, vi er videre fra det. At være superhelt er ikke bare candyfloss. Det er også at samle hundelorte op en gang imellem. Er det ikke rigtigt, Dr. Power? Jo. Jo. Lige præcis. Det er altså herude, at min mormor ligger begravet. Hendes sidste ord til mig var, gå ud og gøre verden til et bedre sted. Og med det mente hun jo helt klart, at jeg skulle blive superhelt. Ingrid hed hun. Derfor er det jo klart, at man kan se på mit navn, at hun har været en af de helt store inspirationskilder. Batman er selvfølgelig også en stor inspiration. Ligesom Batman blev sorte Ingrid til under tragiske omstændigheder. Min mormor tog mig til sig, da min mor gik bort. Hun døde i en af de ulykker og katastrofer og forbrydelser, jeg i dag bekæmper. Hun døde i et biltyveri. Hun stjal en bil, hvorved at hun så har kørt rigtig, rigtig stærkt ind i en pæl. Det er jo selvfølgelig meget tragisk. Yeah! Hvad så, Jolly, hva'? Gå af, mand! Din gamle hest. Vi leger cowboys nu. Nu gider jeg ikke. Nej, vi leger cowboys. Vi leger superhelte. Vi er superhelte. Nej, vi er Lucky Lukes. Nej. Er du færdig? Ja. Nu går jeg hen og snakker med kirkegårdsmanden. Kirkemanden, whatever. Og så sørger for, at du har gjort et ordentligt arbejde. Okay? Der har jeg været den her park igennem 4 gange mindst. Det er ikke en park. Det er en kirkegård. Okay? Ha' lidt respekt. Ja. Godt. Hey. Vi er færdige. Vi har samlet alt. Alt op. Det ser fint ud. Ja, super. Noget betaling, måske? Ja, skal være der. Jo, tak. Og aftalte vi ikke 100 kroner? Nej, vi aftaler 50 kroner. Okay. Okay. Nu skal jeg tage lidt respekt med på madplads. Ja, Kan du huske den? det gik rigtig godt. Gik det godt? Ja, vi er færdige nu. Yes. Godt arbejde af os begge to. Så vi skal jo bare videre nu. Vi skal bare den her vej. Så Yes. vi skal afsted til næste mission. Woo! Hvad er det, vi skal herude, Ingrid, mand? Men vi skal ind i en af mine favoritbutikker i hele København. Støvsugerbanden. Hvad? Nej, ikke støvsugerbanden. Hvad er den så? Her. Nej, altså, stop nu. Dr. Power. Vi skal herind, altså. I en legetøjsbutik. Ja, så nu. Nej, ikke legetøjsbutik. Det er en seriøs butik. Ej, det er det altså ikke, Ingrid. Jo. Det er til børn, det her, mand. Nej, det er den der, Dr. Power. Den der. Fokus, Batman. Den der, Ned med Batman. den. Pas på. Shit, den er fed. Ja. Ja. Den er fed. Jeg skal også have en, mand. Nej, du skal ej. Nej, vi har kun... Ja, Robin! Ja, vi har kun... Må jeg ikke få Robin så? Ja, vi har kun tid og råd til en. Den Halløjsa. der. Yes. Ja, hvor meget bliver det? 800 kroner. Okay, prøv at høre. Jeg har Jeg skal også have den her, det Ingrid. her. Hvad er det der? Nej, vi skal ej. Vi skal ikke have glansbilleder. Læg det tilbage. Okay, jeg har det her. Jeg har 50, 52 og en halv og så noget valuta, så du kan veksle. Okay, kredit så. Vi tager resten på kredit så. Skal vi ikke sige det? Nej, det går ikke. Du skylder altså allerede for meget. Du er lidt besværlig nu, synes jeg. Kan du købe noget? Jo, nej. Nej, hun gider bare ikke at sælge. Altså, Vi kan sgu da bare sælge noget narko. hvad? Ja, eller vi kan bare sælge nogle af dine tegneserier på et loppemarked. Ej, det er jo mine tegneserier.
Altså, vent, lop. Jeg har en idé, Dr. Power. Vi laver et loppemarked, hvor vi sælger mine tegneserier. Og så får vi tjent nok penge ind til at kunne købe den her figur. Aha, det. Genial. Ding, ding. Hallo? God idé. Tankens kraft. Det kunne du godt lære lidt af, Dr. Power. Ikke? Jo. Det lærer vi dig så småt. Yes. Jamen så, er det missionen, eller hvad? Mission. Loppemarked. Loppemarked. Fedt. Hvad vej kom fra? Ja, hvor fanden ligger stationen? Til venstre, tror jeg. Nej, det er højre, Dr. Power. Så den her vej. Værsgo, tag den på. Den her kan jeg vildt godt lide. Altså, den her er jo ikke engang åbnet. Ej, den er også god. Ja. Nej. Kan jeg hjælpe? Nej. Det kan du ikke. Du skal bare stå og sørge for, at folk ser det der skilt, Dr. Power. Nej, bare tag det på. Helt snart din tur til at være skiltvinkel. Prøv at høre her, Dr. Power. Det er en utrolig stor ære at være den, der bærer skiltet. Det har det altid været, og det er det også nu. Ja, hvorfor sælger vi så ikke noget? Fordi at du skal have tålmodighed for det første. Den rigtige køber skal nok komme. Ja. Det tager bare tid. Helt sikkert. Altså hvis du skal stå og have allergi nu, kan du så ikke tage en Benadryl? Jeg gider ikke at høre på det der snøfteri. Det skræmmer kunder væk, Dr. Power. Folk kan ikke lide syge mennesker. Jeg har fucking ikke allergi. Hvad er det der? Hvad er det her, Dr. Power? Har du spist æbleskiver uden jeg har været med? Jeg vil sgu da aldrig spise æbleskiver uden dig. Hvad er så det hvide pulver, du har om næsen? Det er sgu ikke så godt, Engel. Ja. Men du skal ikke tage din tissemand frem nu. Men det er ikke det. Hvad? Det er ikke det. Hvad er det der? Ja. Det der. Nej. For helvede, Ingrid! Er du fuldstændig sindssyg, mand? Lad være med at sige det her fra narkohandleren. Det her konfiskerer jeg. Nej, giv mig min coke. Nej. Giv mig min coke. Det er første advarsel, Dr. Power. Du får fucking optur over det, mand. Du skal prøve det, du skal. Nej. Det er voldfedt. Ved du, hvad du får optur over? Ved du, hvad der er rigtig fedt? Ved du, hvad der kommer til at gøre dig rigtig glad? Nej. Sodavand. Sodavand? Ja. Sodavand. Sodavand? Ja. Ved du hvad? Det, jeg sætter dig ud på nu, det er en mission. Ud og købe sodavand. Er det så ikke en advarsel alligevel? Jo, det er fandme. Ud og købe sodavand. Ja. Yes. Og du må også gerne købe syrlinger. Ja. Ej, hvor... Coke ud over mig. Altså. Albu. Nu er jeg ved at blive en rigtig superhelt, ikke? Når vi begynder at gå på rigtige missioner. Det er ikke det superhelt gør, mand. Lars. Medicinstuderende. Har du en kappe? Kan du lave det her, hva'? Nu er det fandme slut med, hvad familien sorte får der. Kan du lave fluespark? Kan du det? Kan du den der? Kan du få albuer i hovedet? Hey. Er der nogle fede tegneserier? Ja, det er det. Spider-Man? Ja. Helt sikkert, det læste jeg også, da jeg var lille. Ja, du behøver jo ikke at stoppe med at læse tegneserier, fordi du bliver stor. Lige værd. Altså, det her, det er et loppemarked, ikke? Det er ikke et bibliotek. Ja, men nu slapper du af. Du begynder at få en attitude her, synes jeg. Det her, det er et loppemarked, det er et bibliotek. Jeg prøver at sælge tegneserier. Okay. Pepsi, Cola, Dr. Jolly. Wow! De har Dr. Pepper.
Det er ligesom Dr. Power. Okay. Nå ja, fuck, mand. Syrlinger! Syrlinger! Hvad? Jeg har du syrlinger! Nej, det har vi ikke. Så fuck det. Jo, de betalt for det der. Han var sgu da meget fin fyr. Ja, det var han sgu. Hvad er der et tog, du skal nå, Jesper Forkylling, eller hvad sker der? Du krøller mine tegneserier, så fald ned. Undskyld. Godt. Godt nok. Kan du godt lide at læse tegneserier? Ja. Ja, de er seje. Især dem med superheltene. Ja, det er ret fedt. Nå, men kender du så også citatet? You either die a hero, or you live long enough to see yourself become a villain. Er du en superhelt? Ja, det kan man vist roligt sige. Sejt. Er det heroppe? Helvede! Er det herovre? Fedt! Undergrundsbanen, mand. Shit. Du er lammet, men jeg ved, du kan høre mig. Jeg vil kopiere dine egenskaber, og superandroiderne vil oversvømme universet. De skal løbe mine arenaer, tjene mig. Det er så skurken, der siger det her. Nu er han ond. Ja, der har du ret i. Det har du helt ret i, min lille ven. Dreng. Knægt. Ja. Det var meget koster bladet. 100 kroner. 100 kroner. Ja, de koster 100 kroner. Så mange penge har jeg slet ikke. Så må du... Så kan du jo låne de forældre, vel? Jeg bor på børnehjem. Okay. Så må du vel have nogle venner, du kan låne. Jeg har ikke rigtig nogen venner. Det er jeg sgu ked af at høre. Det er ellers sådan et fedt blad. Ja, men du har jo ikke råd til det. Hallo, der er ikke nogen, der styrer den her, er der? Er der nogen, der styrer? Jeg skal ud. Hallo. Jeg har 50 kroner. Jeg Kan jeg ikke købe bladet Nej, for det det? koster 50. Det koster 100 kroner. Din fatsvage bjergged, altså, nu må du styre dig. Du er da tungnem, altså. Det er fandme utroligt. Hvad noget gang i? Skriv dig med dig. Fuck dig, din tabernørd. Så smut dog hjem til dine forældre. Nå nej. Har I set Sorte Ingrid? Nej. Undskyld. Har du set Ingrid? Har du set Ingrid? Ingrid! Ingrid! Ingrid for helvede! Ja, i dag er jo så gået lidt blandet. Jeg har virkelig gjort mit bedste for at få folk til at købe de her tegneserier. Men når folk ikke er villige til at betale den pris, som det tager for stor kunst, altså det er som ikke... Det var da irriterende. Mangel på respekt, når man laver interview. Det er også lige meget nu. Tager I med? Ingrid. Ingrid. Så giv dog en skilling. For helvede. Så giv dog en skilling til en mand i nød. Dr. Power. Ingrid. Hvad laver du? Det er godt at se dig. Lad være med at klemme. Jeg får en nerve i klemme, mand. Hvor har du været henne? Jeg har været ude.
Købte du det, som jeg bad dig om? Selvfølgelig! Det drikkelse der. 2 stykker sodavand. Dr. Power. Det er jo Dr. Pepper, det her. Er ikke det? Det er jo sådan noget... Altså, det er jo kamelpis på dåse. Det er også lige meget. Kæft, hvor er det godt at se dig, Ingrid. Ja, lad os komme afsted. Tag Jeg er kassen. glad for at se dig. Ja. Tag kassen, tag bordet. We are going home. Ja, vel så. Jeg skal hjem. Det har været sådan en mega træls dag. Vi skal med metro. Ja. Har du prøvet metro? Ja, jeg har det. Jeg er lidt træt i hovedet. Ja, Jeg er ikke sådan... jeg har også haft en lang dag. Hvad har du lavet overhovedet? Jeg har været hjemløs. For første gang. Altså, man bliver jo ikke bare hjemløs. Ja, jeg har været. Du har det gemt.